til en maskine her, eller? Nej, vi kan gemme selv i pakkehusforstanden. Vi laver noget plads til Jan deroppe. Hvem kører mere end Arne derovre? Jeg ved ikke. Jeg har ikke set ham før. Det kunne godt lide, at det var en, der var på indhjørelse. Hvad fanden industrier der om at hente et eller andet. Thank you.
halv ind. Kør på lige spor, så. Hvad siger du til det, Morten? Jamen, jeg kan fuldt få den endnu. Vi kan lige trække lidt mere.